Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Ja. Ja, det gør jeg. Ja, det har jeg også. Ja, det har jeg. Har du over det? Ja. Nej, det gør jeg ikke, for det har jeg simpelthen ikke tid til. Plus, jeg synes, det er en smule gammeldags. Nej, det gør jeg ikke. Og det er fordi, at jeg kan ikke om søndagen, og jeg synes, det er en lille smule kedeligt. Nej. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er kedeligt, og jeg vil ikke bruge min søndag på det. Nej. Hvorfor? Det er om søndagen. Det er om søndagen. Ja, det er lektiedag. Ja, præcis. Så jeg kan ikke om søndagen, fordi jeg har andre ting at tage at sige. Ja. Lige præcis om søndagen. Vi skal til at spille kamp om søndagen. Okay. Jeg laver andre ting om søndagen. Nej, ikke så tit. Ikke rigtigt. Kun hvis der er nogle specielle events, ligesom jul og sådan noget.